Ja. Skal du prøve at trave lidt igen nu? Du skal ride ud med ham. Prøv at sætte dem i trav. Stille og roligt. Snak til ham, sig roligt. Og så finder du rytmen. Op og ned. Op og ned. Du skal holde ham i gang, lille skat. Prøv lige igen. Prøv at sparke til ham. Lige så stille kun. Find så rytmen. Op og ned. Kan du vinke?